Et langt og virksomt liv. Den sætning passer fint på ham, vi her skal møde, fabrikant Axel Petersen fra Viborg. Han er nu gået på pension efter 80 års arbejde. Jo ældre man bliver, så synes man så skal man jo tage tiden mere i agt. For et år har meget større betydning, jo ældre man bliver. I de unge år, der skal man passe på at udnytte tiden så intens som muligt. For tæt ved 95 år siden kom en ung fabrikant fra Thy til Nørresundby. Her begyndte han at opbygge en stor ny klædefabrik. Det gik godt, og det samme kunne siges om hans familie. Den voksede hurtigt, og sidste skud på stammen blev en søn. Jeg blev født den 14.9.1910 i Nørresundby, og vi er 6 søskende, og jeg er den yngste af flokken. Ja, den yngste. Det kunne Axel, som drengen var kommet til at hedde, da heller ikke helt undgå at lægge mærke til. Det gjorde faktisk livet lidt lettere for den lille dreng. Han var vel lidt forkælet, jeg tror, som den yngste. Og havde 4 storesøstre, som mange gange betragtede mig som en dukke. Min mor havde ikke så meget, jeg skulle have sagt, for hvis jeg skulle have hjælp, så var det altid en af mine søstre, jeg kaldte det på. Søstrene havde en idé om, at Axel skulle gå af musikkens vej. Det havde han talent for, men det var ikke helt de samme planer, som Axels far gik og puslede med. I 1918 flyttede han og familien til Søndermølle i Viborg. Så rejste han herned nærmest for at nyde sit otium. Men på det tidspunkt havde han jo 2 sønner. Den ene var 8 år, og den anden var 18 år, 17-18 år. Og de skulle jo også have noget at tage sig til. Og det førte til, at han optog fabrikationen på Søndermølle. Og så udviklede det sig efterhånden til mere og mere. Ja, det er ingen sag, at man har nogen til at trække sig. Ja, hej. Jeg blev kastet ind i det, fordi at der var jo brug for en både tidligere at sige det. Og det var faktisk lige fra, ja, så 8 år, der var en stenbro her, og du har set det billede, vi var blevet fotograferet. Der blev fotograferet, det er fordi, I lige har luget stenbroen. Tænk dig, det blev sat til som 8 år. Det var godt luge stenbroen. Det var nemt, det der. Og jeg tænkte også ved det, jeg blev belønnet for det, så jeg Axel voksede da også med opgaverne, så da faren gik på pension, overtog han og broren Jakob spinderiet. Så var fremtiden lagt i faste rammer, uden de store diskussioner. Dog kunne Chopin stadig trække Axel til klaveret. Jeg kan huske, at jeg skulle være så forsigtig, hvis min far i nærheden skulle spille ordentligt. Og det var dengang i tiden, der skulle laves noget halløj. Der var noget, der hed Boogie Boogie. Og hvis min far var ikke hjemme, jeg kunne tro, så fik den alle tids omgang Boogie Boogie. Og jeg kan godt lide den dag i dag. Der er noget charmerende ved det. Der er liv over det. Og det er moderne samtidig med. Det er mærkeligt, at ungdommen ikke kalder over sådan noget af livet. Der er faktisk noget, der taler til de unge i dag, synes jeg også. Men det er beregnet for klaver, faktisk. Og hvem slipper klaver med sig, når man skal ud på en eller anden cafeteria? Det har de. Det har de jo ingen steder en klaver. Her er et historisk træ. Du kendte, der var en drengebogsforfatter, der hed Torry Græsted. Og han skrev de drengebøger, og en af hans bøger fra Urskoven, der var, jeg ved ikke om brættet er deroppe nu. Det har været, der sad han oppe og skrev mange af hans romaner. Det er forresten morsomt. Jeg skal lige prøve at se, om brættet er deroppe nu. Jeg tror, at grenen den er der, hvor brættet det var gjort fast på. Det har været der til efter, at jeg flyttede fra Søndermølle, der var brættet der. Møllen og det tilhørende landbrug gav mange arbejdspladser til byen. Da vi havde et landbrug, der var Karl Anker, han blev sat til at tage kartofler op ved landbruget. Det var vores nuværende borgmester.
Den måde, vi kendte Axel Petersen på, det var, at han var et rart og blødt menneske, som egentlig gerne ville det bedste for alle. Men han var heller ikke uden temperament. For hvis der var et eller andet, der gik ham på, så kunne han godt sådan tydeligt markere, at her var altså noget, hvor man sådan blev lidt rød op i nakken, ikke, og sagde, nu kan det altså være nok. Og så kunne man godt sådan smække noget med døren. Men sådan var Axel Petersen. Det var hans temperament, og det var der så ingen, der tog anstød af. Efter mange år med gode indtægter måtte brødrene Petersen sidst i 70'erne erkende, at det var blevet dårlige tider for tekstilbranchen. De enedes om at lukke fabrikken ned, før den selv gjorde det. Axel var da tæt på de 70 år. Det kunne jo få nogen til at kalde sig pensionist. Men ikke Axel. Han havde mod på andet og mere. Han kalder sig selv trykkerileder, og det er jo en pudsig måde at beskrive det på, men det er jo faktisk det, der sker. Han hjælper os med alt, hvad har betydning i vores undervisning af kopiering og skoleblade og informationer til forældrene. Og han hjælper os med at tælle større forsendelser op. Nu er det præcis 20 somre siden, at Axel tog hul på sin karriere som medhjælper her på Sønder Skole i Viborg. I de år har han faktisk styret efter et vigtigt mål i det daglige arbejde. Det skal være sådan, at undervisningen den foregår let og ubesværet. Og det er det, jeg er bestræbt hele tiden. Oprindeligt så regnede man med, at den største fordel, det var det papir, man kunne spare, at der ikke gik noget svind i det, altså til spilde med forkert tryk. Men det var egentlig ikke der gevinsten er. Gevinsten er jo, at undervisningen kan blive så effektiv som muligt. At børn de får så meget undervisning som muligt. At det ikke spilder tiden hernede imellem på kopierende dage, for det bliver mere og mere med kopier. Specielt de små kan han godt lide. De har en umiddelbarhed, som tiltaler Petersen. Og jeg tror, han føler, at han kan hjælpe dem meget på sin måde ved at tale med dem og tage rigtig god tid. Og at noget Petersen elsker, så er det at tage god tid til tingene. Så det passer godt sammen. Jo, jeg tror, eleverne de er glade for ham. De ved i hvert fald, hvem Tryksen er. Man skal bare betale der på Disneyland med mange penge. Det var ikke så godt. Nej, men vi har to kopper fuldt. Nå, så går det sagtens. Vi har en hel kasse. Ja, så er det ingen sag. Nej. Det var med blandede følelser, da Axel i juni sagde farvel til kopirummet og eleverne på Sønder Skole. Han kom til at savne det. Heldigvis har han en stor have, hvor der altid er brug for en indsats, så den skal nok sørge for, at han ikke kommer til at kede sig. Og så må han jo selv klare resten. Man skal bare holde spekulatoren i gang hele tiden. Det tror jeg. Man skal beskæftige sig med noget. Om ikke andet, så må man finde på et eller andet, sådan, selvom det ikke er noget, der er interesse for en. Lidt ligegyldigt. Noget ligegyldigt. Bare det er noget, der optager en. Så kan man samtidig blive fanget af det alligevel senere. Det tæller kun de lyse timer. Og det tror jeg betyder meget i et menneskets tilværelse. At alt det mørke, det skal man helst glemme. Er der ikke noget, der hedder? Den brave mands hævn er at kunne tilgive og glemme.